I aldrig rigtig fat i den skulder der. Så prøv at være sådan lidt stram i masken og sige, nu må det komme bagfra. Må hun jogge, og så må vi flytte hende rundt faktisk på begge tøjler, så hun bliver konfronteret lidt med, at hun ikke bare kan løbe ud gennem skulderen og hænge på indvendig. Så kan det være, at du er nødt til måske at lave volden en lille smule, så du rider et lille stykke længere lige ud. Altså hvis det ligesom at du føler, at du hele tiden skal drive sammen. Du er nødt til at have et stykke, hvor du kan få søgningen, at hun går frem igen, så du har noget at drive sammen på. Men vær sådan lidt stram i masken, må hun altså svare bag i, så du kan få den udvendige ramme med, når du vender. At hun flytter sig for den udvendige tøjle nærmest. Ja, sådan. Og så kan det godt være, at hun bliver lidt sur på dig også, og bliver lidt tung derude, men sådan lige prøv at tage nogle omgange, hvor du er meget konsekvent med, at hun bare ikke får lov at komme ud gennem den skulder, og så må hun bare ind